Velkommen til. Velkommen til den læringsvideo, hvor vi vil gennemgå, hvordan vi arbejder med et vindue. Og det vindue, eller de vinduer, vi tager udgangspunkt i, det er standard fra BIMobjektets template, så man kan nok ikke helt generalisere de vinduer med vinduer fra andre templates eller andre standarder. Men vi vil i hvert fald vise, hvordan vores vinduer de er sat op. Vi har også en lille model her, som efterhånden begynder at ligne et hus. Og hvis vi går ind i stueplan, vil vi sætte et par vinduer ind. Og det foregår op under home-tasten, og så window. Herindunder har vi forskellige former for vinduestyper, og dem vi vil beskæftige os med, det er et helt ganske normalt Trello-vindue. Så vi klikker på Trello-vinduet, og så sætter vi selvfølgelig det vindue i. Sådan. Og så zoomer vi lige lidt ind. Det er ikke fordi, der er det helt vilde, men alt efter hvilken detaljeringsgrad vi har hernede, kan vi se, at vinduets detaljering bliver højere og højere, og vi går op i Fine, kan vi se, at vi har hele vinduet med, inklusiv alurammen og fuge og det hele. Og så vi går ned i Gross, så kan vi se, at det er bare en, ligesom en streg, der markerer vinduet. Inde i vinduet er der lidt forskellige parametre. Hvis vi klikker på vinduet, sådan her. Vi tager lige og sætter den her til sådan. Hvis vi klikker på vinduet, her kan vi se, at vi har mulighed for at styre det grafisk udadtil. Det vil sige i facaderen, hvordan vinduet skal vende. Der kommer vi lige tilbage til. Den jeg gerne vil vise her, det er den, der hedder Kuldebro. Og den styrer simpelthen den afstand, der er her imellem. Så når vi der står 150 mm, så vil sige, det er den afstand fra facaden her, og så ind til den forsats. Så hvis vi skriver 300 mm, for eksempel, og siger apply, sådan, vil I se, at nu vil der faktisk være 300 meter derfra, og så dertil. Så på den måde har man mulighed for at styre sin kuglebro, alt efter hvor stor den skal være, om der skal være nogen eller ej. Inden under type, har vi mulighed for at tilføre en lysning eller en solfilm. Hvis man klinger lysningen til, skal man lige huske, at det er alle i samme type, det vil sige alle de steder, hvor det her vindue 910x1800 det indgår, der er der selvfølgelig kommet en lysning ind nu, fordi det er den samme type. Så hvis man undgår det, skal man selvfølgelig lave en duplicate, og så kan man lave en, og så kalde den inklusiv lysning, hvis det er. Men nu er det bare lige for at vise. Klikker vi på lysning, og så siger vi apply. Sådan. Så kan vi se, at der er kommet en lysning med i vinduet. Selve materialerne i vinduet til en rendering styres også herinde i tab. Det vil sige, at vores rammemateriale og lysningsmateriale og karmemateriale og vores fyldning, i det her tilfælde glas, fugebånd og vores alumateriale, det kan styres herinde, så man kan få lige præcis den farvesammensætning, som man ønsker. Der er også noget, der hedder solfilm. Det vil jeg også lige vise jer, hvordan jeg må se ud i facaden, hvad det er. Så hvis vi lige tager og hopper ud i 3D, sådan her, og så slår vi lige 6-inbox til. Og så skal jeg lige ned til vinduet. Sådan her. Så vil vi kunne se, at vores glas, eller vores vindue, det er et helt normalt vindue. Hvis vi går ind her og så siger solfilm, så skal vi lægge mærke til, at glasset det bliver en anelse mørkere, hvis man lægger en solfilm hjem.
Så på den måde, så kan man styre, om der skal være solfilm i glas, eller der ikke skal. Om der skal være lysning, osv. osv. Hvis vi går ud i vores facade opstalt, sådan her, kan vi se, at det er et topstyrvindue. Klik på vinduet herinde, og man kan styre, hvad form for funktion vinduet skal have. Hvis vi gerne vil have et sidestyr venstre hængt, så hænger vi den fra, og så slår vi sidestyr venstre hængt til, og så siger vi apply, sådan. Så har vi sidestyr venstre hængt vindue. Det smarte ved det her, det er, at hvis vi tager det her vindue og kopierer det, og sætter det herover, sådan, og så kan det være, at det vindue her, det skal, vi siger lige edit type, og så siger vi lige duplicate, og så siger vi inklusive solfilm. Sådan. Og så går vi herind, og så vinger vi den til, og siger vi apply, og siger vi OK. Og så kan det være, at det skal være et topstyre. Sådan. Og så apply igen. Sådan. Nu vil I kunne se forskellen på de to vinduer. Den ene er meget mørk, og den anden er noget lysere. Og det er simpelthen fordi, at der er vinget solfilm til i det vindue her. Hvis vi går ind i vores skemaer, som er sat op i templaten, til lige præcis de her vinduer, kan vi se, at vi tager vores vindueskema her. Og her figurerer der to vinduer. Den ene, det er inklusiv fotofilm, og den anden, det er uden. Og i det her tilfælde, der er det en velfagmodel. Og her har vi vores karmmål, og vi har vores murmål, og vi har en solbænkehøjde. Og her kan I se, hvilke type for vindue, der er valgt. Det vil sige, at vi kan se, at det øverste vindue, det er et sidestyret venstre, og det nedenunder, det er et topstyret vindue. Så på den måde har vi hele tiden et stort overblik over, hvilken form for vinduer og hvilken mål vinduerne har. Vi har hele tiden styr på karmmålen, og vi har hele tiden styr på hulmålene i vores model. Hvis vi lige går tilbage i vores 3D-view, sådan her, og tager lige ham med sectionboksen, sådan der, og vi skal have lavet et vindue mere, så kan vi lige duplicate ham der, og så flytte ham. Sådan. Og så kan vi rykke ham her lidt, så der er lidt mere plads. Sådan der. Hvis nu vi gerne vil have et større vindue, og vi lige ser tilbage på den i skemaet, hvor der står vindueskema her, hvor der står karmmål og murmål. Hvis vi går ind og tager vores vindue herinde, og vil lave det om til et større vindue, går vi selvfølgelig ind i Edit Type. Og vi har vel lige ud af vindue, så jeg sådan. Vælger vinduet og går ind i Edit Type. Og går ind og siger Duplicate. Og vi skriver så, at det skal være 1210 mm i murmål. Og så siger vi OK. Og så går vi herind, og den der hedder roof width, går vi ind og så siger murmål 1210 mm, og så siger vi apply. På den måde styrer vinduets bredde, og vi kan se, at der er to lysegrå bredder og højder hernede, og det er simpelthen vinduets bredde. Så hvis vi går ind nu og så siger OK, sådan, så kan vi se, at vi har et vindue, der er en del bredere, og hvis vi går ind i vores vindueskema, kan vi nu se det brede vindue, som vi havde på 1210 mm. Det har en karmmål på 11,86 og højden. Det var lidt af det, jeg ville fortælle omkring basisvindue i BIM Objectors template. Tak for nu.